Yes, sådan set. Jeg var gået i seng. Den er ved 20 år i 11. Jeg ligger og ser Star Trek. Jeg tænkte på, lad os sætte en pizza over. Lad os slutte ugen af med en pizza. Jeg har ellers gået i seng. Jeg er faktisk sådan lidt sulten jo. Jeg kun spise 2 stykker brød i dag. Så jeg kan godt lide de der Dr. Oetker pizza. Hvad det nu hedder der. Jeg tror der var 200 grader, 25 minutter. Så jeg kan dog nok lukke, lad os tage herop. Fordi jeg kan dog nok lukke lågen her. Så kan vi tage en ud her og lægge det op. Jeg lægger 2 der. Købte 3. Åh, den falder ned bag i her. Sådan der. Så kan den lægge herop igen. Nej, de var simpelthen til 18 kroner stykke. Så lad os gøre det så. Smæk den over der. Jeg skal så have 25 minutter. Så vi skal huske det. Jeg skal bruge pakken til næste video. Ej, den er god den her, fordi den har sådan en speciel bund. Den har ligesom bund, ligesom en form for fladbrød. Så, lad os proppe lige og give 25 minutter. Man kan ikke nå at lukke den anden der. Man skal også spise og sådan noget. Så vi kan da bare lige gøre min natmad. Men jeg vil godt lige nå at oplukke den her. Så